I forbindelse med den der sparring, jeg havde sammen med dig og Jacob, og også ting, jeg har snakket med Anders, som også er en del af Solen Island, om, omkring hans projekt med de her Earthships, så jeg lidt i forhold til den her funktion, Solen Island har som tænketank, nogle af de samme problematikker, der er i Occupy. Altså, man har de her storslåede tanker, og man har de her fantastiske idéer, men der mangler en struktur. Altså, man har strategierne på plads, men hele det taktiske og operative, det mangler. Forstået på den måde, at implementering af de her tanker igennem et eller andet taktisk arbejde, og det kan så enten være af politisk karakter, eller i det her tilfælde civilsamfundskarakter, det er simpelthen, det bliver ikke gjort. Og så i forbindelse med den her sparring, der endte vi så, efter vi havde haft det store forkromede perspektiv og strategierne og diskuteret det, så nåede vi så lykkeligvis ned til noget meget konkret. Yes. Og det er jo meget konkret, vi diskuterede den dag, det var Smart Grid i Danmark. Og det udsprang af, at før vores sparring her, havde jeg undersøgt lidt om... jeg tidligere ved anden lejlighed har jeg undersøgt Smart Grid, og jeg tror, det var derfor, at det var det, der endte med at blive mit fokusområde. Mm-hmm. Og det udsprang af tanken i den her sparring omkring elbiler. Altså, at hvis man havde tilstrækkeligt mange elbiler på markedet, så kunne man så blive bruge sine medborgere som fælles batteri. Og den eneste måde, man for eksempel, hvis man gerne vil være selvforsynende, jamen så skulle man have en mindre batteripark nede i sin kælder, hvilket er både på nuværende tidspunkt enormt omkostningstungt for den enkelte borger, og at det er simpelthen ikke bæredygtigt. Så derfor kan man sige, at hvis vi skal lave det her på en måde, der ikke er for omkostningstungt for borgerne, på en måde, som har en vis fart i sin omstillingsproces, og samtidig også i et eller andet omfang er mere bæredygtigt, end hvis hver enkelt borger skulle have en batteripark nede i kælderen, så er vi afhængige af et smart grid, et velfungerende smart grid. Så det gik jeg i gang med at undersøge, og så havde jeg heldigvis en i mit netværk, som vidste rigtig meget om emnet, som han tog faktisk i sin tid, blev han uddannet som, jeg tror det hedder klimaingeniør dengang eller sådan noget. Og han tog uddannelsen til klimaingeniør netop fordi, at han interesserede sig lige præcis for det her område her. Og det har han så brugt de sidste 15 år på. Så han var mildest talt en autoritet på lige præcis det her område. Så jeg skrev en mail til ham, og jeg blev meget glad, når han svarede, fordi han kom med nogle ekstremt konkrete output. Du skal læse det. Du skal forholde dig til det. Du skal vide noget om det. Så det satte jeg så mig ind i, og jeg læste de ting, jeg skulle læse. Og hvad der så sprang mig i øjnene, det var sjovt nok i relation til det, vi lige sidder og snakker om, omkring den manglende konsolidering i Occupy. At i de her rapporter, der er for eksempel, hvad står der her, Klima, Energi og Bygningsministeriet, hovedrapporter for Smart Grid netværkets arbejde. Når du læser den rapport, så fremgår det på, er der en grund til at sidde specifikt at tage siderne ud, hvor det står? Det kan vi altid komme ind på senere, hvis der okay. er relevante nøgletal. Ja, men der står, når man læser rapporten, så er der rigtig mange steder, hvor det ligesom springer i øjnene, at de aktører, der er i forbindelse med at udvikle Smart Grid, implementere Smart Grid, vedligeholde Smart Grid, alle de her funktioner, som endelig kommer primært borgerne til gode. Altså selvfølgelig er der en gevinst hos industrien at hente, men det er der noget, der kommer borgerne til gode. Og industrier er jo ikke personer, ligesom højesteret USA lige har vedtaget. Altså jeg går ud fra, at vi stadig er enige om, at industrier de er virksomheder, og mennesker er mennesker. Så det er noget, der kommer mennesker til gode, det her Smart Grid, tænker jeg i hvert fald. Ja. Og derfor er det også naturligt, at mennesker, altså borgerne, civilsamfundet, er med til at præge den her proces. Helt sikkert. Så jeg finder det kritisabelt, at civilsamfundet er så lidt repræsenteret i den her rapport, som det er. Altså hvor aktørerne primært er investorer, erhvervsorienterede forskning. Altså det hele det kommer et eller andet sted til at handle om profitmaksimering. Og det er i og for sig fint nok, fordi så kan der skabe nogle arbejdspladser, og folk kan få noget at bestille, og det er alt sammen smukt og dejligt. Men hvis der nu er løsningsmodeller til et at lave en omstilling af den her bæredygtige eldistribution på en mere effektiv og hurtigere måde ved at involvere civilsamfundet i større grad, end man har gjort det. Hvis der er alle mulige former for effektivisering og sikre sig også, at det her det er en løsning, der er langtidsholdbar i forhold til civilsamfundet, så kræver det altså, at man får repræsentanter fra civilsamfundet ind over den omstillingsproces, hvilket man i min optik ikke har været grundig nok til.
at man prisdifferentierer per time, i stedet for at man kigger på et forbrug, hvor man aflæser kvartalsvis, halvårligt eller helårligt, som det er på de fleste forbrugere. Fordi der er nogle omkostninger forbundet med at implementere smart grid. Mm. Og for at undgå, at borgerne skal bære den her omkostning, så vælger man indledningsvis først at gøre det med borgere, hvor der er prisdifferentierings, hvor det er hensigtsmæssigt at lave prisdifferentiering. Mm. Og det vil så sige, i den her proces, der har man ikke almindelige borgere med i den her testfase, som jeg har forstået det. Fordi det kan ikke betale sig for at prisdifferentiere. Og det er jo der, hvor jeg mener, at for at det her kan blive rullet ud, for at den her omstilling kan ske i stor skala, for hele befolkningen mere eller mindre, så skal staten simpelthen gå ind og finansiere den her omstilling, der er relevant for borgerne. Det vil sige, for de her smart meters op, som er måleenhederne, hvor du kan lave timevis måle, timevis måling af elforbruget, der må staten simpelthen gå ind og betale for de her smart meters, så borgerne ikke bliver pålagt den her omkostning. Fordi det er fuldstændig uholdbart, som jeg sagde før, kun at fokusere på, at det skal være mellemstore og store virksomheder, så den tunge industri blandt andet, der har fokus på den her energi. Mm-hmm. Det skal rulles ud til borgerne, det her. Man sætter vel ikke kun sådan en smart meter op for at måle på, hvad en elbil den putter ind og ud af nettet. Altså det smarteste ville jo være, at man koblede de her smart meters på en husstand, mm-hmm. og så i husstanden indgik elbilens forbrug så, ikke? Så man satte bilen til, der sad man timer på, mm-hmm. så man vidste med prisdifferentiering, som vi også snakker om, de vil lave, som jeg håber, de laver. Men at du har en prisdifferentiering, der hedder, at fra timerne kl. 2 om morgenen til klokken, eller fra klokken 1 om morgenen mm-hmm. til klokken 6. Det er der, hvor den laveste sats er, for eksempel, fordi der sover folk, og, ja. Og derfor er der ikke nogen, der bor strøm. Men vildemønner står stadig ved at køre, ikke? Så der har man selvfølgelig den meget lave pris på strøm, og det er så der, man har en timer på sin elbil, hvis elbilen ellers er også intelligent, som så gør, at elbilen den står og lader op der. Så er den fuldt opladet, når man skal på arbejde. Hvis man nu er syg, og man ikke skal på arbejde, eller man ikke skal på arbejde en dag, jamen så står elbilen og har fuld strømkapacitet. Mm-hmm. Så kan man så, forestiller jeg mig, det vil være en smart måde at gøre det på, men man kan gå ud, og så er der en knap i sin elbil, eller via en skærm ind i sit køkken for eksempel, så kan man sige til elbilen, jeg skal ikke bruge den i dag. Og så sige, okay, jeg tager cyklen, og om ikke andet, hvis jeg skal bruge elbilen, så er der i hvert fald, at jeg kan køre 50 km. Uh-huh. Men jeg behøver ikke at kunne køre 500 km. 50 km er rigeligt. Yeah. Og det siger man så ind på sin tavle ind i sit køkken, som så er en del af smart grid'et, som også kan snakke med bilen, eller også komme ud til bilen og gøre det. Og så har bilen den her fulde kapacitet, den kan aflevere tilbage til nettet. Uh-huh. Og det vil sige, der hvor strømmen den piker, hvor den er rigtig dyr, fordi det er der, hvor folk laver aftensmad, det er der, hvor nogle mennesker har levet tør for strøm på deres bil, så de må sætte den i nettet osv. osv. Mange årsager. Der piker det. Og i den forbindelse, der kan du så aflade bilen og sælge strømmen tilbage. Apropos det, vi sagde før, tung industri. Mm-hmm. Så er det jo bemærkelsesværdigt, at når de snakker deres hovedrapport her omkring, hvorhen ligger belastningskapaciteten, mm-hmm. Eller hvorhen bliver nettet belastet. Og der snakker de om, at nettet bliver belastet fra 18 til 21-22 stykker. Det er det, du har det her, belastningen piker, ja. I forbrug. Og så vidt jeg ved, så er der ikke noget tung industri, der lige præcis er aktiv mellem 18 og 21 om aftenen. Så vidt jeg ved, er det primært civilsamfundet, der fiser rundt og laver aftensmad og siger fjernsyn, og hvad den øvrigt laver her mellem de her 17-18 til de her 21-22 stykker. Så hvis man kan se, at det er der, hvor strømforbruget piker, så er det jo tydeligt, at det er civilsamfundet, der står for den største andel af strømforbruget. Hvorfor det så ikke giver nogen mening at fokusere sig entydigt på den tunge industri og den mellemstore industri, som man gør i rapporten. Der er cirka lidt over 2 milliarder på banen indtil videre. Okay. Og det er så for private aktører, ikke? Altså fra de private erhvervsliv. Mm-hmm. Ja, det er dem, der investerer. Right. Det grundlæggende problematiske i det er jo, at de her aktører fra det private erhvervsliv, der har investeret de her penge, kræver naturligvis en forrentning af den investering. Fordi de gør det ikke af filantropiske årsager. Altså de gør det simpelthen, fordi de vil tjene nogle penge. Og det er fair nok, fordi de skubber gang i den udvikling. Yes. Så jeg hilser det velkommen. Statens rolle er kritisabel i det her perspektiv i forbindelse med forrentningen. I og med, at staten ikke går ind og prioriterer et tilsvarende beløb. Mm-hmm. Altså har det private erhvervsliv lagt cirka lidt over 2 milliarder kroner, mm-hmm. så skal staten tilsvarende lægge 2 milliarder kroner også. Yes.
Fordi ligger det private erhvervsliv 2 milliarder kroner, så skal borgerne også lægge 2 milliarder kroner. Og borgernes penge, jamen det er jo så det, vi betaler i skat, okay. Det sidder staten på. Så staten skal, altså civilsamfundet skal til hver en tid matche det beløb, som det private erhvervsliv lægger. Mm-hmm. Fordi ellers så kommer der simpelthen en forventningskonflikt. Ja, en interesse skævforvridning. Og en interesse skævforvridning simpelthen. Altså at staten kommer til at være, som vi ser i rapporten, mm-hmm. fokuseret på at sætte smart meters op og fokusere på griddet, altså det her netværks. Mm-hmm. Udviklingen skal ske primært med henblik på at supplere det, eller og supply, hvad hedder det? Supply and demand? Nej, supply. Ja, levere. Levere. De skal primært levere strømmen her til, til industrien og den tunge industri. Yes. Og det er jo repræsentanter for erhvervslivet, ikke? Så når du kan få øje på, at civilsamfundet ikke er repræsenteret her, så er det jo fordi, staten har ikke en økonomisk aktie i det her. Staten har ikke gået ind og sat et tilsvarende beløb af skattepenge, af borgernes penge, right. I det her projekt, som det private erhvervsliv har haft. Og derfor er vi selvfølgelig ikke med. Staten har ikke nogen aktie i det her. Staten er facilitator, og det eneste staten skal sørge for, det er at lave en lovgivning. Som tilgodeser, at den forrentning kan realiseres. Som tilgodeser to ting. Som tilgodeser for eksempel den her prisdifferentiering, så man er sikker på, at borgerne de har lyst til at være med i det her, men i allerhøjeste grad laver en lovgivning. Ja. Som tilvejebringer den forrentning, som der er blevet investeret efter. Et andet spørgsmål, der popper op, som jeg rigtig godt kunne tænke mig at se eksemplificeret ved beregninger, det er, hvor meget el, der spildes, fordi vi ikke har et smart grid. Fordi jeg tænker lidt, jeg har set på diverse sociale medier, hvordan der er massiv modstand imod smart grid, fordi det viser sig, at de her nye smart grid meters udsender en grundstråling, som er markant højere end den stråling, vi omgiver sig normalt. Altså, det svarer til en forvokset mobil til en mast. Okay. Og det vil sige, har du den stående midt i din entré, i din lejlighed eller dit hjem, dit hus, mm-hmm. Så er der nogle mennesker, der er lidt ængstlige over det, forstår det nok. Så man kunne måske imødegå noget af den her ængstlighed ved et, og lave en bedre skærmning mm-hmm. i et eller andet omfang. Men to, også simpelthen forklare borgerne, at vi misbruger ekstremt meget el, for eksempel ved, at vi har vindmøller, der står og fyrer den af om natten, hvor vi sover, og det her el, det bliver ikke lavet nogen steder. Der må man sige cadeau til dem, der har lavet det her, for en af de ting, som de har fokuseret på, det er, at der skal være bedre muligheder for opbevaring af el. Og det må godt både være private aktører og ske i civilsamfundet, som jeg kan forstå på det her, selvom fokus lige nu er på de private aktører. Uh-huh. Altså sådan, at indtil smart grid, det kører på en hensigtsmæssig måde, så vil der stadigvæk være nogen, der har incitament til at samle den her energi op, der bliver produceret om natten. Så det er jo fint, man kan sige, fordi du kan ikke lave sådan en omstilling fra den ene dag til den anden. Altså det er nødt til at ske glidende. Ja. Så der er det også smart at have de her delmål undervejs, hvor man siger, at nu laver vi et incitament til at opsamle den energi, indtil vi kan bruge hinanden som energikapacitet. Absolut, da. Også fordi det virker, jeg synes det virker fuldstændig urealistisk at nå, uanset hvilke mål de stiller sig, og hvornår vi skal nå det, hvis ikke man kan engagere og interessere civilsamfundet i med i den her proces, hvis det virkelig er sådan, at folk er bange og nervøse for det og stiller sig på bagbenen over for, at der bliver installeret smart meters, fordi der er en øget strålingsrisiko ved det. Altså, så kan man sige, hvad? Altså, du kan stadig hævde argumentet, at det for miljøets skyld og for klimaets skyld, jamen så er det vigtigt og nødvendigt, at vi gør det her i forhold til at reducere vores CO2-udslip. Ja, vist. Men de fleste vil nok mene, at det skal så ikke ske på bekostning af civilsamfundets folkesundhed. Ja, netop. Og apropos her, så kan man også spørge sig selv, hvor er Samsø-gruppen i det her samarbejde, når man snakker om roadmapping? Samsø-gruppen, det lykkes jo helt Samsø at gøre sig fuldstændig uafhængig af fossile brændstoffer og være totalt afhængig, eller deres totalt forbrug er på vedvarende energi i dag. Okay. Og det kunne lade sig gøre, fordi de havde en devise fra start af, hvor de siger, jamen altså det her det er alle, eller også sker det. Alle skal være med i det her, eller også sker det. Og der kan du sige, selvfølgelig behøver du ikke at være så sort-hvid i forhold til smart gridet. Mm.
Men nu flere, der kommer med i smart gridet, af den her, af de her cirka 2,5 millioner husstande, vi har i Danmark. Nu flere, der kommer med af de her husstande, nu mere effektivt med nettet virker. Fordi der er meget bedre mulighed for at allokere kapaciteten. Ikke? Så det kan undre en lidt, at den her Samsø-gruppe her, som allerede har gjort det, hvor de er henne i det her? Som interessenter, som aktører. Hvor de henne? De sidder eller, med, eller bare vidensbank. Eller bare vidensbank. De sidder med, altså, de skal da være med i selve udformningen af strategierne og delmålene. Og ikke kun være nogen, man snakker med, når man skal bruge noget viden. De har da nogle meninger, som bør høres, og nogle erfaringer, som bør præge hele processen. Fordi det lykkes dem i mikrokosmos, som tager sammen til at gøre. Eller det her, jeg ved altså ikke, om de har smart grid, men om ikke andet, så har de jo så gjort sig selv uafhængige. Lige præcis. Og der kan man så sige, hvad er det for nogle problematikker, de har slåsset med i forbindelse med modstand blandt deres medborgere? Alle de her problematikker, alle de her bekymringer, vi snakker om lige før, det har der selvfølgelig været op at vende. Og hvordan har de imødegået det her? Hvordan har de løst det her? Hvad er løsningerne til det her? Mm-hmm. Og hvis man nu kunne få den her gruppe med som interessant i hvert fald i forbindelse med, at man laver den her roadmapping, Klima- og Energiministeriet, ikke? Yes. Jamen, så vil du have en interessant, der sidder med enormt mange kompetencer og er videnstung, ikke? En af de ting, man kan kigge på i forhold til at snakke løsninger i civilsamfundsregi, det er, jamen altså okay, de her cirka 2 milliarder kroner nu, der er blevet smidt for det private erhvervsliv, ind i det her projekt her. De er som sagt rentebaseret. Og så snakker de så om, hvordan de kan optimere den her kapacitetsudbygning i forhold til investeringer. Og det er altså fint nok. Jeg kunne bare godt tænke mig, at hvis staten ikke har mod til at bruge vores penge i det her projekt, så kunne en af løsningerne for eksempel være, at man fik JAK, som er en andelskasse med, Merkur Bank, som er en stor bank, som i forvejen går ud og låner penge, næsten rentefrit, til borgere, som er interesseret i at købe solceller og varmepumper og sådan nogle ting i deres hjem. Jamen så simpelthen går ind og spørger de her forskellige finansieringsinstitutter, jamen vil I være med i det her? Og så gør det til en meget, meget, meget lav rente. Ikke forstået sådan, at den eventuelle gevinst, der så måtte komme, hvis der kommer mere gevinst end beregnet, så ryger den over til det private investorer. Nej. De private investorer, de har lavet deres investeringer med henblik på at få den og den rente. Ja. Og den får de så. Alt overskud, der vil være ud over det, de projicerer, de kan trække ud af den her optimeringsproces. Men det ligger jo i det private erhvervsliv. Så hvis der i det statslige regi bliver projiceret, at der vil komme en fortjeneste på baggrund af, at Merkur Bank og JAK og almindelige borgere, filantropister for eksempel, har været inde og investere i det her. Den forretning, den skal så lægges i for eksempel en samfundsbank eller tilsvarende initiativer. Der er et andet initiativ nu, som jeg tror, han hedder Mikkel Klinge. Heroppe at vende, han er tovholder på det der hedder Projekt Bæredygtig Økonomi, syntesetanken, hvor de snakker om at fjerne. Altså man vil gå ind og låne til, man vil lave en bank, det er lidt det samme model som Samfundsbanken. Jeg tror faktisk det hedder Samfundsbanken. Men at man vil gå ind og lave en model, hvor de siger, de overtager realkreditinstitutternes rolle i forhold til 80% belåning af huse, men de gør det rentefrit. Dermed fjerner de spekulationen på boligmarkedet. Bankerne vil stadig eksistere, men indskydergarantien forsvinder. Altså få en klar adskillelse af, det her det tilhører borgerne, og det her må I spekulere med, det må jeg lege med. Og det samme bør også gælde, altså de her principper, det er jo nogle meget logiske tanker, minimere risikoen i de ting, der bare skal virke. Altså boligmarkedet, det skal bare fungere. Vi har ikke råd til en subprime, vel? Igen. Så det skal bare fungere. Og det, så de her tanker, de udspringer af det her logiske behov. Selvfølgelig skal der ikke være investeringer i vores mursten, det er klart. Der skal heller ikke være investeringer i vores mad. Altså, der er sådan nogle grundlæggende ting, det skal bare fungere. Ja, vores vand. Altså, og vores vand, og så videre. Så der er sådan nogle grundlæggende ting, det er så grundlæggende, det skal der ikke pilles med. Det skal der ikke investeres i, på en måde, hvor man forventer, at der er den her renteindtægt på de investeringer. Selvfølgelig skal der investeres i alting, men der er forskel på, om du investerer med noget, så forventer du at få noget igen, eller det går den anden vej. Den kobling kan man så lave i forhold til hele det her med at snakke bæredygtighed.
fordi selvfølgelig skal der en masse investeringer på banen, og jo, der vil der også forhåbentlig komme nogle synergier, altså økonomiske synergier ud af det her. Men hvis de her økonomiske synergier kun tilhører dem, der er investeret med forventning om at få noget retur, mm-hmm. så får du aldrig nogensinde smidt noget ud til samfundet. Og det vil så sige, at den her forrentning, der vil ske i forbindelse med omstillingsprocesserne, det vil ryge tilbage til nogle investorer. Mm-hmm. Og det vil sige, hvis de lige pludselig kan se, det her giver ikke særlig mange penge, så lukker de projektet ned. Og så kommer det ikke også til gode. Hvor hvis staten og civilsamfundet har en lige så stor aktie som det private erhvervsliv, hvis det ene så trækker sig ud, jamen så må man så vurdere, skal vi skrue ned for blusset, eller skal vi putte flere af borgernes penge i det her? Mm-hmm. Altså hvis staten lavede 2 milliarder kroner, så skulle de for eksempel ikke bruge de her 2 milliarder til at gå ud og bruge penge på noget. Mm-hmm. Det skulle sættes ind i budgettet, og det her budget kunne for eksempel være, at folk kan købe elbiler rentefrit. Sådan kunne man bruge de 2 milliarder kroner. Det vil sige, så får du lige pludselig en masse elbiler på markedet. Mm-hmm. Hvis man samtidig med, at man gør det, eller inden man laver den her fond, om du vil, på de her 2 milliarder kroner, hvis man, inden man gør det, man laver en lovgivning, der hedder, at du kan kun låne de her penge af staten rentefrit, hvis du køber dansk producerede elbiler. Eller skandinavisk producerede elbiler. Mm-hmm. Altså igen, bæredygtig lovgivning. Yes. Hvis lovgivningen er på plads, og man så også sørger for at have en masse civilsamfundsaktører med, når man laver sin roadmapping i Klima- og Energiministeriet. Og man så sørger for også at bruge nogle af borgernes penge. Og man så også sørger for at have Jakob Merkur og hvad der ellers er af bæredygtige finansieringsinstitutter. Hvis alle de her spillere, de går op i en højere enhed, ikke at det private erhvervsliv skal marginaliseres i processen, men de skal ikke have så meget, der skal ikke tage så meget hensyn til dem, som det bliver nu. Sådan er der nogle formuleringer her, hvor jeg tænker, det er godt nok kryptisk formuleret det her. Altså, mm-hmm. hvad er det præcis, det betyder det her? Sådan som jeg læser det her, så læser jeg det sådan, at den her deleanbefaling der, det er, at den her rådighedsbetaling for mm-hmm. egenproduktionen, det er det el, du forbruger i gennemsnit, hvis du havde været tilsluttet nettet. Mm-hmm. Men du så ikke forbruger, fordi du får det fra vand, vind, sol, et eller andet alternativ? Nej, altså sådan som jeg ser det, så er det jo sådan, at det er kun, altså jeg læser det på den her måde, at hvis du bare kobler dig på nettet, så skal du betale for at have rådighed for at kunne trække strømmen, selvom du producerer til dig selv. Så det vil sige, dem der vælger at være selvforsynende, men som ikke kan være det 100% selvforsynende, de vil betale mere for deres strøm, når de bruger den, end andre, fordi de skal betale rådighedsbeløb, når de ikke bruger strømmen, for at være på nettet. Så det vil sige, det er sådan lidt, som jeg forstår den her sætning, så er det sådan lidt enten eller. Enten er du med i det her, eller også hvis du prøver at være selvforsynet i et eller andet omfang, og dække 90% af dit forbrug med egne kilder, mm-hmm. jamen, så vil den strøm, de sidste 10% du så trækker af nettet, den vil du så betale overpris for, fordi du har den her nettoudgift på rådighedsbeløb, ikke? Og det er altså, så formuleringen sådan der, at det anbefales, den er jo dejlig vag i den forstand, ikke? Ja. At sige, jamen det er jo bare sådan, vi har tænkt det ganske simpelthen, fordi, så tjener vi flere penge. Jo, men det er det, jeg tænker, fordi jeg tænker sådan lidt, når jeg hører den der formulering, så tænker jeg, altså de mennesker, som vælger at gå ud og investere og bruge penge i at købe solceller, jordpumper og eventuelt private vindmøller eller aktier i vindmøller. Hvorfor skal de straffes, fordi de ikke er med i fællesskabets fælles løsning? Hvad nu, hvis der er en borger, der har fundet en rigtig god og billig måde at gøre det på, og han så går ud og køber de her vindmøller, eller går ud og køber de her solceller, og det bare virker fantastisk, fordi han går op måske og gør dem rent hver dag, og derfor så virker de effektivt, og men han kan kun lige dække 5%. Hvorfor skal han straffes, fordi han ikke er en del af det her fællesskab? Det giver for mig slet ikke nogen mening. Det er sådan, men det, jeg tænker lidt, jeg håber lidt, at jeg misforstår det her. Der er noget, jeg læser forkert her. Det er jo muligt, altså. Men, de skriver, det afgørende at fastholde en fast dansk førerposition. Mm-hmm.
det siger sig selv. Det var jo, vi snakkede om for det. Men det er jo lige præcis det der med, jamen altså, det er jo, de siger, det er vigtigt at have en dansk førerposition. Mm-hmm. Men det er jo ikke det, de signalerer, når de har et budget, tidsbudget, der hedder 2050. Altså, for når den her omstilling gjort, sådan, så den er færdig i 2020, max 2030, så er det hele fuldstændig gennemimplementeret, og vi er i gang med nogle nye projekter, ikke? Derudover, så er der også det der... Altså, jeg skal sige, for, det er meget sjovt, altså, det vi sidder og snakker om, står her, ikke? Mm. For alle borgerne med, så sker synergien naturligt, og arbejdspladserne vil blive i landet, og jeg er vist lovgivende, og når så til at regulere overhovedet, ikke? Også præcis, altså, hvad er det, man berettiger til at kalde et... altså, hvad er der skal til for at kalde et grid smart? Og for mig at se, altså, så er det ikke nogen algoritme, der kommer ind og gør det, i hvert fald ikke uafhængigt af dets brugere. Altså, hvis det skal være virkelig smart, jamen, så skal det da netop være, fordi at med en prisdifferentiering hen over døgnet, som gør sig gældende for alle, jamen, så kan den enkelte privat bruger, men også den enkelte cluster, det vil sige det enkelte nabolag, arbejde sammen om det her. Snakke sammen om, arbejde sammen om det, og så at finde en smart udnyttelse, hvad der passer til lige de lokale forhold, af elkapacitet. Mm. Og det kan man sige, hvis ikke folk overhovedet kan eller vil være med over og være med til de her betragtninger, og være med til at resonere om det, jamen, så bliver det selvfølgelig bare en eller anden form for centraliserende algoritme, som beregner det her. Og så kan det selvfølgelig være, at det kan profitoptimere på sigt. Men der er det simpelthen bare, at hvis der virkelig skulle være interessenter for det private værelsesliv, som stadig er med til den her del af dokumenteringen, jeg kan ikke lade være at stille mig selv spørgsmål. Hvad er det, der får jer til at forvente, at verden overhovedet ikke udvikler sig nævneværdigt de 38 år, den her plan løber over, og at I tror, det kan lade sig gøre at implementere noget som helst, uden at involvere de mennesker, som eventuelt skulle bruge det. Der er folkebevægelser, der er ved at starte op i USA, om at levere smart meters tilbage, fordi folk, berettiget eller ej, er bange for, at de er en helteskade. Det her kommer ikke til at ske, og de penge vil være spildt, hvis ikke civilsamfundet er med på den her udvikling. Sådan er det bare.